At reagere på symptomer og rettidige behandlinger er altså helt vitalt, når det gælder øjensygdomme. Og således også sygdommen nethindeløsning. Det er sådan en sygdom, der svarer lidt til, hvis man kan forestille sig, at tapetet er ved at falde af væggen. Symptomerne på nethindeløsning er, at man begynder at se små sorte myg, eller man får nogle hvide glimt, nogle hvide lynagtige glimt i sit syn. Vi smutter tilbage til Glostrup og hører læge Jørgen Willumsen. Hvis man kigger på tegningen her, så vil du kunne se, at nethinden ligger inde bag til i øjet. Det er altså den, der er afløst. Det giver en synpåvirkning, og det er derfor, du er kommet. Men der er også nogle klassiske symptomer. Det er de pludselig opståede lysglimt, som du snakker om. Fluerne for øjet, som er kommet pludseligt. Og du har haft, siger du, fluer i mange år, og derfor kunne du så spørge om, er det nethindeløsning, der har været på vej? Nej, det er det ikke. Det er faktisk sådan, at langt de fleste af os har et glaslinde, der efterhånden begynder at degenerere. Det sker med alderen, og det kan vi ikke gøre særlig meget ved. Det giver nogle uklarheder inde i glaslindet. Og på et eller andet tidspunkt, så er der altså en stor risiko for, at glaslindet falder sammen, som du kan se her. Men glaslindet er altså konstrueret sådan, at det sidder fast heroppe frem til i øjet, og lige netop i den overgangszone, kan der komme en rift. Og det er det, der er sket i dit tilfælde. Når der er træk på nethinden, så får du lysglimt. Du får uklarheder, der modsvarer blødningen. Og efterhånden, så er der altså risiko for, at der kommer det, vi kalder en nethindeløsning. Havde du reageret med det samme på de første symptomer, så havde vi haft en chance for at laserbehandle dig. Det er vigtigt, at man kommer tidligt, fordi gør man det, så kan vi faktisk laserbehandle omkring riften og dermed svejse den fast, så der ikke siver væske ind under nethinden. Det er ikke sket i dit tilfælde. Du har altså fået en nethindeløsning. Væske fra glaslemmet er blevet arbejdet sig ind under nethinden, og dermed får du faktisk symptomerne, nemlig den her underlige uklarhed, du har haft i synsfeltet, som langsomt er blevet større og større, desværre. Og det er det, vi kan illustrere her. Der er altså et eller andet typisk gennemskinligt i starten, helt ude i det perifere synsfelt. Og det er det, du meget fint beskrev, at du var et eller andet, som man gerne vil tørre væk, typisk. Først tror man, det er brillerne, der skal pudses, og så er det et eller andet, man gerne vil hive væk, meget karakteristisk. I bøgerne beskrives det som et gardin, men det er ikke sådan, man typisk beskriver det. Det er et eller andet underligt fænomen. Og typisk sidder det faktisk ind mod næsen, som man tror i starten, det er næsen, man ser. I hvert fald, nu er vi havnet her. Dit syn er desværre blevet påvirket her ved den gule plet, og når først nethinden er kommet her ind under, ved vi, at læsesynet er påvirket, det du allerede beskrevet. Men vi ved også, at selvom vi får nethinden på plads, så er det faktisk sådan, at læsesynet ikke normalt bliver, som det har været tidligere. Så du har altså allerede tabt et eller andet. Havde du derimod kommet lidt tidligere, så havde vi haft gode chancer for at redde dit læsesyn også. Nu kan vi redde orienteringssynet, og det er også meget værd, og det er det, vi skal prøve med. Det kan gøres på forskellige måder. Man kan operere udefra med en plumpe, hvor man, og det er den klassiske måde, man gør det på. Det er nogenlunde som at lappe en cykel. Man finder driften, hullet i slangen, og så lapper man den på udsiden. Og så laver man også lidt arddannelse i stedet for en laser, som sådan set bruger varme. Så kan man bruge noget kulde, der laver samme ar, en arddannelse omkring driften, og så putter man en plumpe på udsiden, og så kan man få det hele til at vokse sammen. Typisk vil man også lægge lidt luft ind i øjet for at stabilisere forholdene, og så kan man få de fleste nethindeløsninger på plads. Heldigvis har vi fået andre metoder. Man kan også gå ind i øjet med instrumenter, og det virker måske underligt, men det er en forholdsvis ny metode, men en ret logisk metode, for det er jo glaslænden, der trækker riften, og så kan man fjerne glaslænden, lægge nethinden på plads, laserbehandle, og det er en standardoperation også.